Hej, Lars Andersen her. Som vi alle sammen ved, eller burde vide, så er socialisme et udtryk for dumhed, grådighed og absolut økonomisk analfabetisme. Det er endnu engang blevet afsløret her under coronakrisen, fordi ledende medlemmer af enhedslisten har været ude og kritisere rimanden Lars Tvede for at shortsælge aktier og altså tjene på, at aktierne styrtdykker her under coronaudbruddet. Nikolaj Willumsen fra Enhedslisten skriver sådan her på Facebook. Mens 100.000 af danskere frygter for, at de næste uger og måneder vil betyde en fyreseddel eller konkurs, så har rimanden Lars Tvede fra sit skattely i Schweiz tjent millioner på at spekulere i coronakrisen. Til BT forklarer han, at han har gjort hans livs hurtigste fortjeneste på at spekulere i coronakrisen. Se mere i link nedenfor. Coronavirusen risikerer ikke alene at ramme vores ældre, svage og syge hårdt. Sygdommen risikerer også at kaste vores samfund ud i en økonomisk krise. Derfor er det positivt, at regeringen sammen med arbejdsmarkedets parter i dag har fremlagt en aftale, der kan redde 10.000, hvis ikke 100.000 fra en fyreseddel. Vi bruger lige nu som fællesskab milliarder af vores fælles skattekroner på at afbøde konsekvenserne af krisen for markedet. Fra den anden side presses markedet af rimand der for at tjene penge spekulerer i krisen. De tjener ikke alene på en forfærdelig begivenhed, deres spekulationer risikerer at forøge krisen og kaste endnu flere ud i arbejdsløshed. Lars Tvede er udover at være aktiespekulant gift med Pernille Vermund, der er formand for Nye Borgerlige. Så næste gang du ser Vermund og Nye Borgerlige tone frem på fjernsynsskærmen og angribe arbejdsløse og syge, så husk hvem der har tjent på coronakrisen. Husk, at nasserøve ikke sidder i arbejdsløshedskøen. Nasserøve sidder i skattely i Schweiz og tjener millioner på andres ulykke. Det svineri skal stoppes. Inden vi går i kødet på, hvorfor short selling, altså det at tjene penge på nedadgående markeder, er et gode for markedet og et gode for alle, der bor i markederne, altså os alle sammen, så lad os lige rydde den mest indløsende idiotiske ting af vejen, som Nikolaj Willumsen han skriver. Han skriver nemlig, at Lars Tvede han bor i skattely. Altså som om det er at bo i udlandet, mens man ikke gør brug af nogen danske ydelser af nogen art, det på en eller anden måde er moralsk forkert, og så bor man i skattely. Det er altså ikke en moralsk forkert ting at flytte til udlandet og så henholde sig til de udenlandske skattelov. Lars Tvede, han bor i Schweiz. Han betaler schweizisk skat, og han kan ikke siges at være en skattesvindler. Altså så alle, der nogensinde er udvandret fra Danmark, og derfor ikke længere betaler det her vanvittigt høje skattetryk, de er på en eller anden måde moralsk angribelige. Nej, gud er de ej. Det er simpelthen idiotisk, ubegavet og jeg kan næsten ikke beskrive, hvor dumt det er at mene sådan, men det er det synlædende det, som den yderste venstrefløj de rigtig tit mener. For det andet så kalder Nikolaj Willumsen, altså den her socialisttype, han kalder Lars Tvede for en nasserøv. Altså det at sidde nede i Schweiz og handle med sin egne penge og indgå frivillige aftaler med andre mennesker og på den måde forøge markedsværdien og gøre markedet en tjeneste, det kommer ind på lige om lidt, det er altså i Nikolaj Willemsens optik at være en nasserøv. Lars Tvede han lever af sine egne penge. Lars Tvede han skaber arbejdspladser ved at investere sine penge. Og Lars Tvede han tager ikke noget fra nogen med magt, hvilket jo er det, som socialister elsker at gøre. Så Nikolaj Willemsen han lever altså i et eller andet omvendt land, hvor hvidt er sort og fred er krig og løgn er sandhed. Fordi Lars Tvede er altså ikke en nasserøv. Nå, men til hovedsagen. Fordi, hvordan kan man egentlig tjene penge på nedadgående aktiekurser, og hvorfor er det godt for markedet, at man kan det? Det kan man nemlig med short selling. Short selling er i korte træk et finansielt værktøj, en finansiel kontrakt, som man indgår med en modpart. Man låner altså et aktiv, f.eks. aktier, for så at sælge dem. Man sælger altså noget, man har lånt, og så sidder man med en pose penge og venter på, hvordan prisen udvikler sig. Man håber nemlig på, at prisen går ned, fordi når prisen går ned tilstrækkeligt meget, så kan man købe aktivet tilbage. Og når man så har betalt lånegebyret tilbage til den, man har lånt det af, så har man en difference imellem de to beløb, og så har man faktisk tjent på, at markedet er gået ned. Man har altså lånt et aktivt, solgt det, Køb det tilbage, når prisen er gået ned, og så sidder man tilbage med nogle penge. På den måde kan man tjene penge på nedadgående aktiemarkeder ved at indgå nogle finansielle kontrakter. Men hvorfor er det så godt for markedet, at nogen kan tjene penge på, at kurserne falder? Det er godt for markedet, fordi de er gode til at finde svagheder i markedet og afsløre dem over for markedet. Det vil sige, at andre markedsaktører de hurtigere bliver opmærksom på, hvor svaghederne i finansielle markeder er, eller i aktiemarkeder er, således at de kan reagere på, hvor svaghederne findes. Det vil sige, at ressourceallokeringen i markedet bliver meget bedre, når short er til stede og short er tilladt. I markeder er det nemlig meget vigtigt at afsløre priser og afsløre tendenser. Og det er shortsellerne altså med til at gøre. Så de gør faktisk markedet en tjeneste ved at udstille de virksomheder, der ikke forventes at klare sig så godt, så investorerne de har en mulighed for og information til at træffe bedre beslutninger, end de ellers ville have kunne. På den måde, der virker shortselling til at gøre samfundet rigere og til at afsløre, hvor svaghederne i markedet er, så andre kan undgå dem. Men den slags økonomiske teknikaliteter forstår socialister som Willumsen, Skipper og Dragsted selvfølgelig overhovedet intet som helst af. De vil bare have det forbudt. De vil have forbudt, at markedet virker på en måde, der gør, at folk kan allokere deres ressourcer bedre, fordi de bare isoleret ser på, at der er nogen, der tjener på andres ulykke. Man kan vide, om Willumsen, han ville sidde og beklage sig, hvis der var nogen, der havde tjent på andres ulykke, ved for eksempel at købe aktier i firmaer, der lavede medicin, eller firmaer, der har fundet på en ny og smart måde at forhindre coronasmitte på? Er det noget, som Dragsted, Willumsen og Skipper vil tage afstand fra? Fordi hvis man investerer i et firma, der har en eller anden løsning på coronakrisen, ja, så kan man også potentielt tjene rigtig mange penge, og på den måde har man tjent på andres ulykke. Er det noget, vi skal tage afstand fra? Nej, selvfølgelig er det ikke det. Og kan vide, om de her glade socialister, de også tager afstand for f.eks. hjertekirurger eller bare læger generelt, fordi læger, de tjener ved Gud også på andres ulykke, og heldigvis for det. Hvis lægerne ikke tjener på andres ulykke, så vil vi andre blive meget mere ulykkelige. Men den slags ting bider til ikke på socialister. Så med en lille smule økonomisk abstraktionsevne, altså noget socialister helt klassisk set ikke besidder, så kan man se, at shortselling og folk som Lars Tvede, de faktisk gør os alle sammen en tjeneste. De får markederne til at fungere bedre, og de handler på fuldstændig frivillige vilkår, noget som socialister også godt kunne lære noget af. Lars Tvede, han bor nede i Schweiz. Han skaber arbejdspladser, han afslører svagheder i markedet, og han passer i øvrigt sig selv. Han vil ikke komme med politiet og tage din og mine penge og sætte os i fængsel, hvis vi ikke vil finansiere alle mulige socialistiske projekter i Danmark. Så på den måde, så skal man hylde mennesker som Lars Tvede, og man skal tage afstand og foragte mennesker som Nikolaj Willumsen, Pernille Schieber og Pelle Dragsted. De er nemlig de ægte nasserøve i den her historie. Det var så dagens socialist bashing. Hvis du gerne vil radikaliseres yderligere, så overvej at hoppe ind på Subscribestar og få et link til min Discord. Der sidder vi nogle raske drenge og mener de samme ting i vores udmærkede liberalistiske ekokammer. Så smut over på Subscribestar og kom over på Discord bagefter. Men nu er der bare tilbage at sige Tusind tak, fordi du er så med, og vi ses i næste video.